Hej, velkommen til Holstebro Skincare. Som du måske har lagt mærke til, så er vi begyndt at lægge videoer op på vores Facebook-side og på hjemmesiden af alle mulige spændende ting og sager. Derfor så vil jeg lige fortælle jer, at i december måned, der har vi besluttet at lave noget helt specielt. De første 3 søndage i advent, det vil sige den 3. december og fremad, der slår vi en video op hver weekend. I hver video, der vil der være en lille demo eller en lille forklaring på et eller andet spændende, som du kan se om. Og så til sidst, så opløser vi et kodeord. Den 24. december, der går vi ind og kigger på vores Facebook-side, og så kigger vi, hvem der kan huske kodeord fra alle 3 videoer. Og den, der så har husket det og har slået det op ind på vores Facebook-side, har så mulighed for at vinde en lille julegave fra os, som vi har lavet helt specielt til jer i år. Så tag og gå ind og like vores Facebook-side, så du kan følge med i vores Facebook-videoer, hvis du allerede er derinde. Og læg mærke til, hvad det er for nogle kodeord, vi giver, sådan så at vi kan give dig chancen for at vinde en julegave. Så ses vi oppe i klinikken, når du kommer op forbi. Hej hej!